Man ved godt, hvis det var korsbåndet, så ved man, så er det minimum et halvt år, ikke? Det er et hårdt slag at få, og det var der også for mig. Man lever jo lige pludselig et andet liv, ikke? Altså, det kunne være din mor, der genoptrænede efter den korsbåndsskade, for eksempel. Det er i den tunge ende af alvorligheder. Man løber så måske lidt mere inden, og især når man er hernede, så er det bare mere at ikke tænke så meget. Der er det godt, det går. Går det godt, det For hver gang man oplever sådan nogle ting i livet generelt, så bliver man jo stærkere af det.